hvad det er. Hej og velkommen til min kanal Creative Knit by Louise List. Det er mig, der er Louise. Og jeg sidder med et nyt setup. Så hvis jeg kigger lidt herover, så er det for lige at lure, hvad mit kamera laver. Jeg har sådan et kamera, der følger mig. Og pludselig kom der lidt meget lys bagved, og jeg kører mikrofon. Meget nyt, men fedt du er her, og fedt du gider at kigge forbi. Tusind tak for det. Mit navn er Louise, og jeg er 42 år og bor på Sydsjælland, tæt ved Vordingborg. Jeg har den her strikkepodcast, og jeg har faktisk haft den i et år tilbage i oktober sidste år. Lige kort efter Knitathon om efteråret, hvor jeg også havde en video ude. Og så har jeg faktisk ikke haft en video ude siden. Jeg startede et nyt job i november, og det tog al min hjernekapacitet. Og så har jeg faktisk forsøgt at... jeg har lidt øje og læbe vand. Jeg har forsøgt at optage et afsnit... jeg tror, det her er tredje. Jeg har simpelthen optaget 2 gange på min telefon, hvor lyden blev noget møg. Og når jeg så skulle redigere det eller putte det ind i det program, jeg har, så gik lyden ikke i samme tempo som billedet, og bla. Det tog lidt motivationen lidt. Og så har jeg haft meget at se til i forbindelse med at få et helt nyt job. Men nu vil jeg gerne i gang igen. Der har været jul. Jeg har fødselsdag 9. marts. Jeg har fødselsdag samme dag som Nana fra Garn og Glimmer. Det er så hyggeligt. Hun er kun den 3. person, jeg har mødt. Eller jeg har faktisk ikke mødt hende. Hørt om, som har fødselsdag samme dag som mig. Så det er meget sjovt. Der er nogle fødselsdage, der ikke er så mange, der har. Så derfor det her kamera og det her løg er en fed gave fra min bedste bonusfar. Så nu skulle det testes, og så er der alle mulige gode grunde til at prøve at kaste sig ud i at få filmet. Skulle jeg lige se, om den gør den her bluse måske falder lidt ned. Skulle nødig. Men ellers synes jeg bare, at vi skal hoppe ud i det. Jeg kommer til at tale om noget med reklame og noget med giveaway senere hen i videoen. Det er vildt. Det er nyt for mig. Det er rigtig spændende. Så jeg håber, at du har lyst til at kigge med og høre noget om alt det, jeg har strikket og lavet i mange måneder her. Siden oktober faktisk. Så find noget godt at lave imens. Og ellers så kan du bare hoppe lidt og spole lidt og sådan noget. Det er jo frit land. Det står frit for. Men håber, du har lyst til at kigge med. Lad os da starte med noget af det, jeg er blevet færdig med. Le Pot à Wear. Nu skal jeg lige se, om jeg skal... 2 sekunder. Måske skal jeg sætte den lidt anderledes strategisk her. Øjeblik. Sådan her. Jeg tror, jeg gør sådan her. Hvis du følger med ind på min Instagram, hvor jeg virkelig ikke er særlig aktiv, det må jeg ærligt indrømme, så har jeg lagt noget op i december, som handlede om den her spot cardigan, jeg har strikket af min julekalender. Nu skal jeg lige se, om jeg kan få den til at zoome ind på mig. Zoom in closer. Zoom in closer. Kan den ikke closer? Jeg tester kamera. Nå. Se nu her. Zoom out further.
Zoom out further. I skal kunne se min strik, tænker jeg. Min cardigan. Og jeg har Stop tracking me. Nej. Kan man se det? Zoom in closer. Jeg har givet den sådan et flot. Kan I se det? Jeg har syet klippekanten, fordi spot cardiganen bliver strikket rundt. Og track me. Nej. Sådan der. Jeg vil lige have, at I kunne se den også. Det er det der med kamera, ikke? Tita, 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 tita. Den er strikket af min julekalender. Ej, det er altså ikke det bedste løs, det er jeg ked af. Fra Ladybug Yarn. Jeg har købt andet år i træk. Og den starter op i nakken her faktisk, men ikke den orange, men en blå en, men jeg havde lyst til at slutte af med brun og orange her. Så der er simpelthen fra hver dag. Det er ikke alle farver, der er der. Fordi der er ikke 24 striber, der, eller hvad hedder det, mønster, hvor der er 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, tror jeg der. Så der er nogen, jeg ikke har valgt. Den er simpelthen bare så sjov at strikke. Hvis du har overvejet det. Jeg har længe overvejet at strikke spot. Først overvejede jeg sweateren, men jeg synes, i den her garnkombi, jeg er endt med, er den meget varm. Derfor tænker jeg, at den er god til at kunne tage af. Jeg har strikket den i... Har jeg ikke det med, Louise List? Det har jeg måske ikke. Jeg har strikket den i en tråd. Noget ufarvet fra Ladybug. Jeg tror, det var en merino-uld. Og så hendes ufarvede børstet alpaka, tror jeg det er. I den naturfarven som bundfarve. Og så min julekalender sokkegarn lagt dobbelt i mønsterrapporten. Og jeg synes, at den, hvad skal man sige, blender rigtig godt. Og fordi det andet er super fluff, så så er det ligesom om det mixer. Jeg har ikke nogen mohair eller noget fluff med mønsterdelen overhovedet. Og jeg synes faktisk, det passer rigtig godt. Fordi noget af det, jeg gik en lille smule død i, vil jeg sige, og måske har du haft det lige sådan, med spotsweaterne. Man ser alle de flotte spotsweater, for der er sindssygt mange, ikke? Primenet er jo et godt eksempel. Mathilde fra Garn og Glimmer har også strikket nogle virkelig flotte nogle. Jeg så en, der havde lavet i neutrale toner. Jeg synes bare, der er bare så mange uendelige muligheder med spotsweateren. Og noget af det, jeg gik en lille smule død på, det var noget med det her med at skifte mohair-rester, eller mohair-garner sammen med. Og så jeg inde på Instagram til jul i december, hvor jeg lystigt pakkede min julekalender op, at Unik Garn havde lagt op hver dag, at hun strikkede en spot sweater og den der, hvad hedder den? Et eller andet bloom. Ja, noget til, undskyld. Den der med ligesom sådan nogle små blomster eller snowflakes, hvor hun også skiftede farve. Men
jeg var fuldstændig død over, hvor flot jeg synes, det så ud, hendes spot sweater. Og tænkte, det må jeg. Og jeg har lige briller. Og jeg havde det hvide uld. Og så købte jeg en børstet alpaka. Jeg tror, det er et børstet alpaka. Baby alpaka. Det er en alpaka. Den er meget langhåret alpakaen. Jeg ved ikke, om man kan se det her i lyset måske. Men det gør bare, at den er lækker. Blød. Og ja, mega sjov at strikke. Og den bliver også flot på indersiden. Og jeg dansede lidt om den varme grød med det her bånd, jeg har syet i, for at dække klippekanten, hedder det. Jeg var først inde i en butik i Næstved. Jeg synes ikke lige, der var det, jeg ville have. Der købte jeg til gengæld knapperne. Det var i stofdepotet. Sådan nogle. Jeg synes egentlig, det var meget kønt med sådan nogle, perlemorsagtige nogen. Fordi den lidt tager alle farverne, synes jeg. Men jeg kunne ikke finde noget bånd. Og så var jeg inde i Vordingborg. Er der en fantastisk lille kreabutik tilbage. Mishas. Det kunne være fedt, hvis jeg nu lige havde styr på det. Jeg kan lige tage min telefon, for den filmer jeg ikke lige med. 2 sekunder. Håret ser altså mærkeligt ud, når man bliver lyst sådan baggrundsner. Hvad hedder hun? Misha. Misha Stof og Hobby hedder hendes butik. MISCHA Stof og Hobby. Og hun ligger inde i Algade i Vordingborg, hvis man kommer der forbi. Det er ikke en reklame, for jeg har betalt alt, hvad jeg har købt derinde, men jeg vil bare en anbefaling, fordi hun har den vildeste butik. Ja, den er godt nok vild. Med alverdens ting og sager. Hun har ekstremt lækkert stof. Og hun har også fået noget garn, det kommer ind på senere. Og så kan man sidde og male noget keramik, og man kan lave nogle perleting, og man kan. Der er faktisk ikke grænser for, hvad man kan. Og hun er fantastisk, og hun er rigtig dygtig. Hun er veluddannet, og har styr på sit stof. Vitterligt. Jeg har haft købt stof derinde før, og sådan noget. Det er en fantastisk butik. Men det er lidt ligesom at gå ind i den vildeste butik i Harry Potter. Det er fuldstændig proppet. Og uoverskueligt, men hun ved lige præcis, hvor hendes ting er. Hun ved lige præcis, hvad man har brug for, og hun er bare mega dygtig. Men derinde fandt jeg den her flotte kantbånd. Der er, det er det, jeg ved ikke helt, om jeg synes, man kan se det ordentligt i her løs. For den er nemlig samme farve som min garn, men den skinner og har en lille smule. Der kan man måske have en lille mønster, som skinner også. Og det synes jeg bare er flot. Jeg valgte at, dobbeltsikre, for jeg havde besluttet mig for, at jeg ville prøve at, når jeg skulle klippe op, ville prøve at bruge min symaskine, for jeg havde købt en ny symaskine sidste år. Jeg tænkte, det kunne jeg godt tænke mig at prøve. Jeg var også en lille smule usikker på metoden, og jeg har jo prøvet med min cute sweater, som jeg selv har lavet til en cardigan, der prøvede jeg at hækle. Men jeg synes, det jeg var bange for ved hæklemetoden, det var, når de 2 forskellige, altså strømpegarnet og det andet garn, altså mit basegarn, kan helt sikkert filte og holde sig og sådan noget. Men mit strømpegarn er jo ikke super filteagtigt. Så det her med, om jeg kunne få fat i et ben af hver, og sådan som jeg havde lavet de der klippemasker, det var jeg gisme lidt i tvivl om. Så jeg hæklede, og så syede jeg faktisk også. Så jeg lavede dobbelt sikring. Men altså, det ser fint ud, og nu har jeg så syet det ind, og ja. Virkelig en god opskrift. Virkelig en god opskrift. Jeg har lyst til at strikke mere spot, fordi det der mønster er bare, det synes jeg er mere tilfredsstillende end striber. Fordi der sker noget hele tiden.
og det er så nemt at memorere, og det sidder bare i hænderne. Og så er det sjovt. Og det her med at lave skift i farver, og nu kan jeg bedre se mig selv lave noget med noget mohair sjov på et tidspunkt. Så det er ikke sidste gang, jeg vil strikke noget spot. Kæmpe anbefaling. Virkelig sjovt. Virkelig sjovt at strikke. Det var også et monster et projekt, vil jeg så sige. Jeg er jo ikke nogen lille model. Jeg har strikket den i... Ja, hvad fanden har jeg strikket den i? Det kan jeg ikke huske. Sikkert noget XXX. XL XX. Deromkring. Og man skal lige være lidt vaks med Anne Wenzel, fordi hun vil gerne have meget positiv vis, og jeg... Den sidder jo... Nu tænker jeg over kameraet, følger mig alligevel. Jeg troede, jeg var slået fra. Den sidder jo ikke... Altså, jeg kan jo... Hvis den skal sidde til sig, så er der masser af is. Jeg ved ikke helt med bloggingen. Jeg synes, den er en lille smule trekantsagtig. Derfor var det vigtigt for mig at få bånd på, fordi den vil faktisk gerne stå åben sådan her. Og det er heller ikke noget mod. Men ja. Gør det sådan her. Tak. Så hold den op. Ja, virkelig sjov strik. Færdig. Så har jeg strikket noget færdigt, som jeg talte om i min sidste video, som jeg skulle i gang med, tror jeg. Det var nemlig mit MCAL Musical. Og det blev også færdigt. Det er noget tid siden. Det er kæmpe stort. Så er vi virkelig stort. Hele vejen herud. Gigantisk. Virkelig flot. Virkelig sjov strik. Virkelig udfordrende strik. Det her panel, piano keys, tror jeg, han kaldte det, synes jeg var virkelig sjovt at strikke. Det er blevet sindssygt flot. Jeg ønsker mig en hel vest i det her mønster. Så var der de her scallops, eller hvad man skal sige. Det var lidt en pain in the... Jeg kunne ikke fløjte. In the ass at... Det var lidt en udfordring at strikke de her biser, eller welts, hedder de på engelsk. Hernede var der bare ekstremt mange masker. Jeg har strikket dobbelt patent på alle mine patentrækker. Så den er flot på begge sider. Alle ender er hæftet. Det tog mig 100 år. Den her sektion ser langt sværere ud at strikke, end den egentlig er. Det synes jeg bare er lidt sjovt, den her med det her væveagtige noget. Mega flot, altså. Det er bare et flot tørklæde. Jeg har ikke brugt det super meget, må jeg indrømme. Det er lidt stort, og ja, det er meget almindeligt sjalagtigt at have det på, tænker jeg. Kan jeg lige prøve at droppe den. Så skal jeg også passe på mikrofonen og sådan noget. Så man, altså den... Også fordi den er lidt ujævn, ukurant i størrelse, eller hvad man siger. Altså den er sådan meget lang i den ene dut, og bølger i den anden, og sådan noget. Ja, jeg har ikke rigtig fundet ud af en måde at style det på endnu. Beklager mikrofon.
Men det er lækkert og blødt, og det der garn, jeg talte om det i min video sidst. Hvis du har lyst til at gå tilbage, hvor det skal man. Ja, så man kan godt se, at det er virkelig lækker kvalitet. Det er der ingen tvivl om. Men det er jo lidt noget sjovt noget. Vi må se, hvor meget jeg får det brugt, men det er jo sådan et masterpiece, eller hvad man skal sige. Et mesterværk, et svendestykke, et mastodont af et stykke strik. Det er skide sjovt at strikke. Og jeg synes, det jeg strikkede forrige år, 24, er meget mere brugbart. Det har jeg brugt meget mere, fordi størrelsen er mindre. Men det er jo bare note to self, også til mig, i forhold til at sige, at jeg skal ikke gå med de optioner med, eller de muligheder med at strikke det meget større. Jeg har heller ikke, man kunne have strikket en kant mere af briochen der i bunden, den hernede. Den kunne man have strikket 3 omgange, jeg valgte bare 2, og så er kort. Ekstremt mange fede detaljer, og som altid er Steven West en fornøjelse at strikke. Både hans skrevne mønstre og hans videoer til er fantastiske. Det gør, at noget, der virker svært og uoverskueligt, pludselig bliver mere sådan spiseligt, og jeg ved ikke, måske også sådan lidt pipi-mentalitet, men jeg får bare følelsen af, det kan jeg godt finde ud af, når han er der, og man ser det. Og der var faktisk store dele af det her sjal, som er meget sådan en gentagelse, så jeg sad ikke lige så, hvad kan man sige, klinisk med hans video og sådan noget, som jeg gjorde med det andet sjal faktisk. Men ja, jeg skal helt sikkert strikke det næste også, fordi jeg synes, det er sindssygt sjovt med udfordringerne. Og jeg kan godt lide mysteriedelen. Det ved jeg, det der er mange, der ikke kan. Men det kan jeg altså godt. Ja, det var mit MCAL. Så har jeg strikket noget, jeg tror ikke, jeg er nået at vise noget om det. Faktisk. Jeg har måske talt om det. Det kan jeg ikke huske. Jeg købte garn meget spontant på en dag, hvor jeg troede, jeg skulle til frisøren. Og så var hun sådan lidt, der går lige 10 minutter. Du kan lige gå en tur i byen. Okay, siger jeg så. Og så gik jeg ned i byen. Det var Næstved. Og så på det tidspunkt, der lå der en butik, der hedder Ketchys Garn. Ketchy er desværre gået på efterløn. Det er jo godt for hende, men øv for os andre. Fordi at, ja, så gik jeg derind. Og inden jeg fik set mig om, så fik jeg købt helt sikkert for meget Double Sunday. Og hun var sådan, du kan bare komme ned og returnere det, når det er, du er færdig. Men det, så var hun færdig før mig, eller hvad man siger. Men ja, jeg har strikket en Norma sweater i Double Sunday. Tada! Det skal jeg passe på med. Det der mikrofonliv, det er nyt. Skal jeg lige tage den? Jeg tager den lige på. Øjeblik. Jeg har snor af for at sikre mig, at den ikke ryger nogen steder, den her mikrofon. Tada! En oversize Norma sweater med store ærmer. Og ja, kan man se, jeg har højtaljet cowboybukser på. Så hvis jeg lige gør sådan her, så kan man se, hvordan den her, Så den går til min navle her. Ja, lidt under navlen. Går den til. Og jeg elsker den bare. Den er simpelthen bare så skøn. Jeg har ikke strikket, nu er jeg jo selvfølgelig lige mikrofonen også her i halskanten. Jeg har ikke strikket den høje halskant, for det er jeg ikke fan af. Det var i hvert fald ikke det, jeg havde lyst til. Det kan jo godt være, at jeg på et tidspunkt strikker noget, hvor jeg tænker, yes, det giver mening. Men her der havde jeg ikke lyst til en lige så høj halskant. Og jeg har strikket den i Double Sunday, så den er ekstremt blød. Og den kvikke seer kan måske spotte en lille fejl. Det er en lille bit fejl, som jeg ikke har tænkt mig at lave om.
og som gør, at mit strik er hjemmelavet. Og den er her. Her. Og her har jeg kommet til at strikke en lyserød for meget i den nederste her. Kan I se det? Altså når man har den på, gør det jo ikke en skid. Så jeg lever med det. Sådan det. Jeg har gået helt vildt meget med den. Den er fantastisk. Den er super nem at strikke. Rigtig hurtig at strikke. Ja. Det er et lækkert stykke strik. Jeg kunne godt se mig selv have den i andre garnkombier også. Jeg ved, min godeste strikkeveninde Katrine, hun er ved at strikke den i noget. Jeg tror næsten, hun er færdig i noget mere sådan uld. Jeg kan ikke huske, hvad hun... Hjelhold? Nej, det må du lige skrive, Katrine, hvis du vil dele, hvad du strikker den i. Den bliver sindssygt flot. Hendes er i sådan brun med noget blå og turkis. Virkelig flot og noget hvid. Jeg har strikket den i dobbelt Sunday, som sagt. Den bundfarven er sådan en maroon-agtig dyb bourgognefarvet, rødvinsfarvet, og den hedder dyb burgundfarve 4372 i dobbelt Sunday. Jeg så den her garnfarvekombi på Instagram. Og se, jeg ikke kan huske, hvad det hedder. Det kan jeg måske finde, for jeg har da gemt det. Jeg så den og var bare sådan, gem den farvekombi vil jeg gerne have. For jeg havde kigget på den og havde også gået i overvejelse omkring, hvad for nogle farver. Jeg havde også set den her, hvor den lyseblå base, og så en bordeaux, og så med mørkeblå. Den havde jeg også overvejet. Siri_Kate hedder hun på Instagram. Og det var hende, jeg så den hos. Skal jeg lige se. Hun havde lavet sådan et reel her. Og jeg var sådan, ja tak. Jeg synes bare, den var så flot. Og så, jeg tror, hun har måske strikket sin i nogle andre rester. Hun har strikket sin, hvis I vil høre det, i merino og silke mohair. Og den røde er Sunday Poppy med en mohair også. Ariel i cayennefarve. Og den lyserøde er en 22 fingering i lavendula. Holdt dobbelt, står der. Og det er knitting for Olive Merino, hendes bundfarve. Så jeg har bare valgt at sige, at den her farvekombi, synes jeg var flot. Hvad har jeg lyst til at strikke den i? Og så var jeg jo så en Viketti, og så grænser på garn. Og så ved jeg, at tøserne i Garn og Glimmer har strikket meget Double Sunday, og jeg har ikke prøvet at strikke Double Sunday nu. Så tænker jeg, hey, win-win. Jeg kan både prøve at strikke Double Sunday, og jeg kan få en fed, lækker, blød sweater. Den kommer til at pile helt sindssygt, det er jeg ikke i tvivl om. Jeg håber jeg så ikke kan høre morgen her nu. Den lyser godt. Den kommer til at pile helt sindssygt. Det kan jeg se allerede. Men det er sådan set ligeglad ved. De andre farver. Den røde. Den er lidt fnullet, den her. Den hedder rød farve 4219. Og den lyserøde er farve 4604. Så det er altså de her tre strikket sammen til den her skønhed. Woohoo! Jeg er glad. En mega brugbar sweater. Kast jer ud i den. Der er flere versioner af den med drop shoulder og med alt muligt. Den her er bare Norma. Yes. Det er faktisk, hvad jeg har færdiggjort. Fordi jeg havde en periode i januar primært, hvor jeg faktisk ikke rigtig strikkede. Jeg gik totalt død i det. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg havde bare sådan en, ja. Jeg kunne ikke lige samle noget op. Så havde jeg en lille smule med en gang mellem på arbejde, eller sad lidt. Men, jeg ved godt hvorfor, fordi jeg så også lavede noget andet. Jeg lavede noget reading journal ting, som jeg også har med.
som jeg så kastede min kærlighed over i stedet for, så jeg har jo lavet noget andet kreativt. Jeg har bare ikke strikket. Så ja, så har jeg strikket, hvad jeg så har gang i lige nu. Og den har jeg haft strikket på længe, så den har I set. Jeg er i gang med en Frankie sweater fra Petite Knit, og jeg har lukket kroppen af og skal have strikket ærmer, så jeg er godt og grundigt landet på Sleeve Island. Ja, det er jeg altså. Og jeg har ikke strikket den så lang, fordi jeg tænker, at den er altså strikket i noget Superwash Merino kaskade tingeling, som jeg tænker godt kan strække sig lidt og sikkert giver sig. Men det er jo den her ekstremt flotte farvekombi med fra Ladybug Yarn, hendes Vinka indfarvning. Den her ekstremt flotte lilla. Og jeg elsker lilla, hvis du var i tvivl. Hvis du lige. Jeg har brugt så meget indtil videre. Super brugbart. Jeg tror altså kun, jeg har haft gang i et nøgle. Er den. Ja, det har jeg nok. Og så strikker jeg den sammen med en, jeg har snakket om den før. Jeg tror, det er fra Krakonets. En silky lace. Den holder jeg dobbelt. Det gør jeg jo med den anden også. Jeg er ret sikker på. Ja, jeg holder dem begge to dobbelt. Den her er en lille smule tyndere, men jeg synes ikke, det gør noget, når den er den lille stribe, eller man skal sige. Så synes jeg faktisk, at det går. Selvom der er en lille smule forskel. Den er bare sådan virkelig blød. Og så sammen med den her kaskade også virkelig blød. Men det var fordi, jeg strikkede en lille Holger sweater på et tidspunkt, hvor jeg havde en rest med noget et eller andet, og havde en lignende farve i en rest, og sat sammen med en rest af den her, jeg havde på en sokkegarnsbase, den her indfarvning, og jeg var bare sådan, den der farvekombi. Jeg synes, den er sindssygt flot. Så jeg glæder mig rigtig meget til at få en Frankie. Jeg skal have sat ærmerne på, men jeg synes faktisk, det var lidt røvsygt at strikke den her. Også selvom det striber. Jeg synes, det var lidt. Måske var det også, at det der garn, nu har jeg den anden vundet op her, den lavede ligesom en kæmpe omgang yarnvommet, hvor den delte sig lige pludselig i 3 kager, og det var kaos. Så jeg måtte bruge tid på at rulle det op igen og sådan noget. Men jeg synes, at det er en fed sweater. Jeg tænker, det bliver en fed sweater. Jeg tror, jeg bliver glad for den, og det er sådan en, jeg kommer til at gå med rigtig meget. Men nu er det jo sådan lidt sæson, og mere. På den anden side er den jo super at have under en cowboyjakke og sådan noget. I det meste af foråret. Så må ikke jeg bare skal tage mig sammen og få nogle ærmer på pindene. Wish me luck. Ja. Det var Frankie. Den har jeg aktivt på pindene. Så havde jeg jo ligesom afsluttet de her 2 ret store projekter med min spot. Jeg lige skulle lade være med at sidde på den sådan her. På min spot og min Norma her. Så var jeg sådan lidt, jeg vil gerne have noget på min pinde, men det skal være noget ikke nødvendigvis noget nemt, men noget småt. Mindre. Så jeg gik i mit lager. Nu skal jeg lige se en gang her. Jeg skal lige ned i en pose. Øjeblik. Jeg har faktisk 2 projekter her, og det er sådan lidt dumt, jeg ved det godt. Men fordi nu bliver det hele viklet ind. Det går. Jeg skulle alligevel også have skilt det med, ikke? Det er jo et sidste års Knit-a-thons pose fra By Maggie. Jeg købte. Jeg gik i mit lager, hvad man skal sige, og fandt en
adventsgave fra en adventskalender fra Amrit Strik, jeg havde i 2024. Og nede i den var der til en honey clutch fra Petit Nit. Kommer lidt tæt på. Og jeg er gået i gang. Det her, det er jo så dobbeltstrik på pind. Ja. 3,75 eller sådan et eller andet sindssygt. Super nemt jo, der strik dobbeltstrik i de her 2 garner. Den der er en VIP. Havde jeg ikke taget posen med hen? Øjeblik. Det er jeg ret sikker på, jeg havde. Jo. Den var bare røget ned. Ja, VIP fra Lanagato. I farve 9358. Den er sådan lidt salvieagtig, oliven. Den farve. Det er merino uld, 80% merino, extra fine, og 20% cashmere, så den er ekstremt blød. Ekstremt blød. Ja, farve 9358. Virkelig lækker. Sådan 2 nøgler, og så et håndfarvet mohair nøgle. Fra Emre. Jeg kan ikke huske, hvor jeg har lagt banderolen. Jeg ved ikke, om den findes mere, for den er 2 år gammel. Det er en sindssygt flot mohair, det her. Virkelig, virkelig flot. Med grønne nuancer. Virkelig flot. Helt vildt. Jeg er virkelig, virkelig flot. Og i det sæt var der så en lynlås og et for til, og en opskrift til den store honey clutch, kan man se den der måske. Ja. Og den kunne jeg godt tænke mig at eje og lave. Og så tænker, ved du hvad, det putter det hele hernede egentlig. Det kan jeg godt overskue og starte op på. Og så er det faktisk lidt rart nogle gange lige at gå over på en lidt lille pind, og så gå tilbage til at føles pind 4 pludselig gigantisk og lynhurtigt. Ja. Den er i gang. Og det bliver spændende at se, når jeg skal strikke. Man skal strikke et eller andet centimeter her. Et dobbeltstrik, som jo er super nemt. Jeg troede, det var meget sværere. Så skal man samle op rundt om og strikke. Så det her bunden, så skal man jo så strikke op rundt om. I det der mønster. Jeg er spændt. Men altså, Kimi er jo min redning i de her situationer. Hun har altid en video, man kan gå ind og kigge på. Og det er dejligt. Det glæder jeg mig til at prøve at sidde og nulle med. Så det har jeg på pinde. Og så har jeg tænkt lidt på, hvad har jeg egentlig været gladest for at gå med af det, jeg har strikket. Og det er faktisk noget af det, jeg strikkede. Jeg tror, det var mit 3. stykke strik. 2. eller 3. Mit første var en novice sweater på Petit Nit. Og så tror jeg altså, at mit nummer 2, måske havde jeg gang i noget andet også, som jeg droppede. Men noget af den stil var en Sunday cardigan i mohair edition. Og jeg har strikket den i noget Diablo mohair. I sådan en unicorn farve og sådan noget. Lidt gullig pastel. Og jeg har bare brugt den så meget. Og den er ved at være, den er godt slidt. Og jeg tænkte bare, jeg vil filenfløjt med gerne have en lækker Sunday cardigan mere. Og jeg har haft gang i en i nogle blå farver, og jeg var ikke rigtig tilfreds. Det var også noget mohair, jeg havde i lageret, som ikke var så god kvalitet og sådan noget. Nej, jeg var sgu ikke så tilfreds. Så den har også bare ligget. Men nu er jeg altså gået i gang, fordi jeg så også var på, jeg ligger så i den mindre størrelse af Bag Magie. Jeg har 2 størrelser her.
Nej, det gør den ikke. Det ligger i garnet. Øh, Jeg var på Haslev Garn Festival. Og der købte jeg noget ekstremt lækkert mohair. Jeg skal lige finde det. Har jeg lagt begge to hernede, eller hvad? Sorry, jeg fifler rundt her. Okay. Og det er fra Unik Garn. Også. Og den har jeg banderolen på. Den hedder Due, og den hedder farve 4025. Det er 64% kitmohair og 36% silke. Den løber 420 meter per 50 gram. Og mohair cardiganen, den skal strikkes i 3 tråde. Så derfor så havde jeg regnet mig frem til, at med 2 farvet håndfed, eller håndfarvet fed, så kunne det være den ene af striberne, eller en af trådene. Og den er her. Kan man se, at den har et lyserødt skær imellem det grå her? Kan man det? Jeg ved ikke, om jeg synes lyset. Ja. I må tilgive lyset, ikke? Og så strikker jeg den sammen med noget, jeg havde på lager også. Og så har jeg købt lidt flere af farverne. Farve 30 145 fra Lanagatto. Og farve 8946 også Lanagatto silk mohair. Så en mørk og en lys, og så den her håndfarvede. De 3 bliver til en Sunday cardigan. Og jeg glæder mig. Fordi det bliver jo så sådan en flot grå her. Skal jeg lige have det fiflet her. Og jeg er i gang med, den strikker man oppefra. Så man ligesom strikker det her bærestykke rundt. Det kommer også til at være sådan her, ikke? Så det er nakken. Kan man se det? Det er svært. Den er jo primært grå, og så har den altså lige nogle lyserøde nuancer. Det kan være, at jeg skal prøve at se, om jeg kan tage nogle billeder af den, så man lidt bedre kan se det lyserøde. Og den er jo let som en sky og fluffy McFluff. Og den bliver bare flot. Den bliver vildt flot. Den glæder jeg mig altså til. Og nu lige om lidt, så kommer jeg til det røvkedelige. Undskyld mit sprog, men det synes jeg, det er. Fordi det er jo ret og vrang. Frem og tilbage med mange masker. Jeg strikker den i, tror jeg strikker den 2x. 1x. Ja, undskyld. Jeg er altså ikke så god til at huske sådan noget. Det kan være, at jeg har sat ring om det i opskriften. Og jeg bliver. Altså selvfølgelig så blandet den sammen med min clutch opskrift her. Det er skide godt. Lad Louise lidt. Har jeg ikke sat prik ud bare? Ej, hvad strikker jeg? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, 2x. Den er til en overvidde på 120 til 130. Eller sagde jeg... Nej, jeg tror sgu, jeg strikker den i XL. 110 til 120. Jeg
ved det ikke helt. Jeg strikker bare noget. Ja, jeg tror, jeg har en gang mere, hvor man skal lave det her, hvor man laver ret afrang striber her. Jeg skal lave en mere, tror jeg, hvor jeg udvider den. Og så skal man strikke et lille stykke, og så tage fra til ærmer, og så skal man strikke frem og tilbage på kroppen. Så det er et meget fint, men den strikker jeg så på pin 5, 7. Hvad strikker jeg på? Hvad fint står der her? 7. Ja, sådan noget. 7. Strikkes på stor pind. Jeg tror, det er 7. Så det går jo også derude af, kan man sige. Derfor synes jeg, det er meget fedt at have det med en lille pind, og så en større pind. Og jeg har samlet her nogle af de forskellige rester, jeg havde. Jeg havde nogle forskellige grå i overvejelse. Jeg havde noget i mit lager også, hvor jeg godt kunne se, nej, det bliver de her. De her andre grå. Ja, nu må vi se. Jeg glæder mig til, at den bliver færdig. Og så har jeg noget andet på pindene, men i virkeligheden er der en lille historie med til det, fordi det der fra Unik Garn købte jeg jo så på Haslev Garn Festival, og jeg var så heldig at vinde en giveaway på billetter til indgangen og til Lærke Bakkers workshop, mega workshop på festivalen. Vandt jeg inde hos Thea, som hedder Strik by Brøjer. Og jeg var afsted med min veninde Katrine. Det var fantastisk. Det var virkelig sjovt. Og jeg havde tænkt, yes, Lærke Bakker, jeg skal have mit vildeste strik på og med og sådan noget. Man skulle have noget restegarn og nogle pinde og sådan noget. Så jeg havde selvfølgelig pakket min fancy bag, som jeg har strikket for lang tid siden. Jeg tror godt, jeg kunne have tænkt mig, at jeg havde strikket den højere. Men jeg tænker måske bare, at jeg vil strikke en mere med det der mønster, for det synes det er sejt, det der mønster. Men her, der havde jeg lyst til at lave den der ombre-effekt. Og så havde jeg en vild restesvætter på os. Og der gik ikke 10 minutter, hvor jeg var derinde, så blev jeg stoppet af Lærke Bakker, som siger, hold kæft, hvor er det flot, de strik. Nej, prøv lige at se en ombre på dine tasker. Hold da op. Må jeg tage et billede af dig? Ja, selvfølgelig må du det. Må jeg lægge det på internet, siger hun så. Ja, selvfølgelig må du det. Så måske nogle af jer har set mig i en lille story fra Haslev Garn Festival på Lærke Bakkers side. Ja, det var vildt. det var vildt. Og så var vi selvfølgelig inde og skulle strikke. Jeg strikkede den her Monstrosity. Det var virkelig sjovt. Og fedt at lege med garn. Og også at høre mere om Lærke og hendes karriere og alle hendes vilde ting. Virkelig sjovt. Så det var et kæmpe hak på bucket list at blive stoppet af Lærke Bakker og beundret for sit strik. For hun lavede jo også sjov med, at hun går op i bare sort og hvid, men hun elsker at se andre, der rocker noget vild strik. Og det var der meget af. Det var fedt. Og så går vi rundt på og nyder festivalen, alle boderne, og kigger, vi shopper i Unik Garn. Vi er forbi Garngeist, og vi er forbi, der var en del. Og så siger jeg til Katrine, min veninde der, ej, nu skal vi altså over til Dorit over i Ladybug Yarn, fordi jeg har om nogen talt om min kærlighed til Ladybug Yarns håndfarvning fra faktisk dag 1, tror jeg har siddet her og plapret. Fordi jeg synes, hun er ekstremt dygtig. Hendes måde at farve på tiltaler mig. Jeg synes, hun har en virkelig flot æstetik. Og teknikker. Og det er der, jeg har købt julekalenderen de fleste gange, og det er der, jeg bliver ved med at købe gang på gang. Fordi det er bare så flot. Og så vi skal selvfølgelig derover. Og jeg tror, jeg snakkede kort med Dorit en enkelt gang til Fiberfolk sidste år. Men vi står og kigger, og du ved, gramser garn, og så lige pludselig siger Dorit, ja, skal du ikke have noget garn med til en giveaway? Og jeg står og tænker, hvad for noget? Siger jeg så. Jeg tænkte, det hørte jeg da ikke rigtigt. Og så siger hun, hvis du ikke have noget garn med til en giveaway? Jo,
Jo, det vil jeg da gerne, siger jeg så. Nå, men så kan du bare vælge noget, siger hun. Så blev jeg helt paf, og så måtte vi jo kigge. Og noget af det, som jeg har talt om før på min kanal, og noget af det, jeg har gang i at strikke med, og som jeg skal have på pindene, har været, jeg har jo strikket ekstremt meget hendes sokkebase og hendes merino-base, og så har jeg været lidt vild med de her, hvor Ladybug farver på kaskade. Så jeg må hellere sige reklame for Ladybug, fordi, nu sidder jeg og vifter her, og sætter gang i trackeren, undskyld. Fordi jeg har haft købt rigtig mange af hendes de her sæt. Ja, det har været alle mulige sæt. Hvor hun har matchet, hvor hun selv farver på Kaskade 2020. Eller Kaskade Heritage hedder den. Og så, altså en solid, det er den, der er fra Heritage. Og så har Ladybug Dorit håndfarvet på en neutral. Og så kan man købe dem i sådan et sæt. Det har jeg gjort meget. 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 Ja, jeg har rigtig meget. Og jeg drømmer jo om, at det har jeg talt om før, for på pindene en Robinia i alt det her. Og jeg tror, det kom så, jeg så på Fiberfolk, hendes sæt, hvor det er den her, der hedder Desert Orchid, som jeg bare, den synes jeg bare er flot. Altså som i virkelig flot. Med de her lille nuancer. Zoom in. Zoom in closer. Det er sgu ikke meget, den gør det. Kan man se det? Ja. Jeg kan bare godt se for mig noget spændende strik med det. Så da jeg stod der og skulle prøve at sige, hvad skal jeg vælge her? Hun synes, jeg har tabt noget. Så stod jeg, og hun havde ganske rigtigt, nu knitrer jeg lidt, så nogle pakker liggende. Og så siger hun, så står vi der og kigger, hvad skal det være for noget? Og så blev vi enige om, måske skulle jeg have en, der var vild og lidt mere pang, og en, der var lidt mere dæmpet. Kan man se? Den her blå og brune. Jeg er dårlig til det, undskyld. Den hedder Steelworks, tror jeg det er. Og en brun. Og så er der den her, der hedder noget med Sprinkle. Nej, Spring Bling. Og en lille. Med sådan nogle speckles på. Så dem tænker jeg altså, jeg skal have udløjet i en giveaway. Og jeg tænker, jeg kan jo både fejre, at jeg har haft et år på min kanal. Sidste år. At jeg er kommet over 600 abonnenter. Sidste år. Og jeg lige har haft fødselsdag. Så jeg tænker, at du nede i kommentarerne til den her video skal skrive tillykke. Og så skrive, om det skal være vild eller afdæmpet, du godt kunne tænke dig at vinde. Så jeg kan se en fornemmelse af, hvem der kan lide hvad. Så trækker jeg 2 vinder, så må jeg lige finde ud af, hvis nu jeg
så skal det jo være nogen en til hver. Til mit næste afsnit. Så jeg tænker, at det er en god idé at abonnere på min kanal, så du kan få besked, når min næste video kommer. Så du kan se, om det er dig, der har vundet. Og så tænker jeg, at når du har vundet, så skal du kontakte mig ind på min Instagram. Men det tager vi i næste. Jeg har været meget omkring. Skulle jeg lave en sammenstrik? Skulle jeg lave... Jeg ved det ikke rigtigt. Fordi da jeg så er glad som 5 øre, eller hvad det hedder, over det her vilde, så jeg skal lige have stoppet kameraet igen. Så siger hun, og står i øvrigt i den fedeste tea, med det der, hvor er de fra? Er det Boiled Networks, der har den der med de der laks? Den er mega fed. Den havde hun på. Og laksene var strikket i sådan noget pink, orange, lysrød farveskift. Virkelig flot. Og så siger hun, ej, vil du ikke også have noget af det her med? Jeg har noget nyt farveskiftende garn. Jeg tænker, jeg godt kunne tænke mig at have lidt mere, få lidt mere opmærksomhed på. Fordi det er så skide flot, og det kan så meget, men man kan måske ikke lige helt se det, når man ser og kigger på det. Jo, siger jeg så. Jeg vil da gerne reklame af noget garn, jeg kan strikke med. Det siger jeg skisme da ikke nej til. Og så var jeg hen og kigge, og det er altså Kaskade, der også har lavet de her. De hedder Wave. Så 2020 Superwash Wave, og det er 100% Superwash uld. Og jeg valgte 2 forskellige farver. Den ene er denne her. Som er sådan blå, lilla, maroon. Og her på labelen kan man se det farveskift, som det laver. Og den her version er lidt mere monoton. Altså den skifter ikke super meget, fordi farverne er meget op ad hinanden. Men man kan ligesom se, at det er spundet, eller vævet, eller hvad det hedder, spundet sammen. Ligesom med sådan nogle små striber i garnet. Og jeg tænker, hvordan filen skal det blive til striber? Men det gør det altså. Eller farveskift. Den anden, jeg har valgt, er... den her over, den hed... Skal vi se. Farve 118. Og den anden, jeg har valgt, hedder farve 114. Og det er den her. Og der kan I se, den har altså lidt flere, hvad skal man sige, farvehop. Og labelen ser sådan der ud. Den chancerer lidt mere. Eller farveskifter lidt mere. Og man kan se det der stribe noget meget tydeligt, ikke? Og jeg synes, det var virkelig flot. Og jeg er i forvejen rigtig vild med Kaskaden. Og så siger Dorothy, ja, det er den, jeg har i den her sweater. Eller den her tige, hun havde på. Jeg var sådan, what? Det så sindssygt fedt ud, det her med mønsterstrik, med, hvor det skifter farve. Det er lidt ligesom, når man har en håndfarve, der også, du ved, giver noget spil til et eller andet mønster, hvor man gerne vil have. Men den her laver ligesom farveskiftene. Lidt ligesom en strømpegarn eller sådan. Men de overgangene er mere fine. Så jeg var bare sådan, yes, det gider jeg godt. Og så havde jeg nemlig overvejet, skal jeg så lave en sammenstrik på noget småt, så man kan bruge det, eller hvad filen skal jeg? Men jeg synes, der er rigtig mange sammenstrik i gang, og jeg ved ikke helt rigtigt. Men hvis nu I synes, at det var en god idé med sammenstrik, så vil jeg gerne lave noget, men jeg ved ikke rigtig hvad. Og jeg var sådan lidt ude, jeg tror, jeg gerne vil lave, jeg tror gerne, jeg vil strikke af den her. Jeg kan tage et billede. Nordic Bloom vest. Med den her som bundfarve, fordi den er lidt mere monokrom, eller sådan, altså den chancerer ikke lige så meget. Og så vil jeg gerne have, at blomsterne er den her farve, lysegrå.
Og det her er Biolana Fine fra Mondial, og den er købt inde hos, hvad hedder hun? Misha. For Misha, hende jeg snakker om før, hende der er i Vordingborg, hun har en lille smule garn, men hun er i gang med, at hun gerne vil have det lækreste garn, og så gengæld hele farvekortet. Så hun får nok hele Mondial serien i alle farverne. Og den er der reklame for den har jeg selv betalt, men det her er altså reklame for Ladybug Yarn. For den har jeg fået. Men jeg synes bare, der var noget flot i det her med, at blomsten så bliver lidt mere neutral, og så er det selve vesten, der sprætter lidt. Nu synes jeg noget i øjet her. Det tror jeg er det, jeg vil. Og den der Nordic Bloom, den strikker man rundt med klippemaske. Det er, hvad det er. Jeg har ikke været inde og kigge så meget strikke, fasthed og så videre størrelse. Jeg ved det ikke helt. Den jeg godt kunne tænke mig i hvert fald, eller noget lignende. Jeg er lidt i tvivl om, jeg skal strikke den som en vest eller slip over. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror, man kan begge dele. Så det er det ene projekt. Det andet projekt er jeg faktisk gået i gang med. Og jeg var sådan lidt, hvad silan skal jeg lige finde på? Men så jeg jo så, fordi jeg havde købt alt det der kaskade-sæt der, så havde jeg noget kaskade Heritage i undskyld, den her 57-58, som er sådan natur macadamia-agtig farve. Og så har jeg så vundet det her lyse af de der 2 garner op, og så fandt jeg inde på Instagram, tror jeg det var først, en opskrift på noget, jeg aldrig havde set. Det sker jo tit. Og en designer, jeg heller ikke havde set før. Jennifer Berg, må hun vel hedde. Det var faktisk, fordi jeg så, at nogen havde lavet den i en 10-version. Og det er den, jeg gerne vil lave. Den opskriften er ikke til en 10, den er til 3/4 eller helt ærmer. Den hedder Sheep Camp Sweater. Og den der. Jeg tænkte bare, det her bærestykke med farveskiftene ned igennem. What's not to like? Jeg siger det bare. Prøv lige at se, hvor flot det er. Nu irriterer mig, at lyset skifter farve, fordi... Er det ikke bare flot? Så den er jeg gået i gang med at strikke. Og det er altså på en lidt irriterende wire, kan jeg godt se. For den ruller ekstremt meget. Men jeg er nået så langt indtil videre. Det er ikke fladt. Nu kommer jeg lidt til det. Og her kan man jo altså se, at det skifter. Og hernede begynder det igen at blive lillet. Ej, er det ikke bare flot? Og det er bare super lækker blød. Lækker kvalitet. Ja. Kan I ikke lige se det? I sådan en flot. Jeg strikker, nu er det med størrelse igen, så noget XL, XX. Jeg strikker størrelse D, hedder den her. Det hedder A, B, C, D, E, F, G, H, I. Så der er rigtig meget. Den bliver strikket på en pinde 4,5. Men jeg tror, jeg strikker på en... Ej, nu mister jeg masker her. Jeg lægger... Øjeblik. Jeg lægger den lyse dobbelt, altså kaskaden dobbelt. Og den anden enkelt, fordi
de har ikke helt samme løbelængde. Jeg synes faktisk, det virker. Jeg strikker på en pinde... Jo, på en pinde 4,5. Den er god nok. Jeg rammer nogenlunde. Fint nok. Mig at strikke, for jeg stedet og prøve og sådan noget, ikke? Men altså... Men jeg synes bare... Det bliver sgu da skide flot. Og så, når man så ser det længere væk, ikke? Så kommer det bare til at køre. Jeg gjorde det, fordi jeg kunne se, at der kom et lidt langt stykke, hvor det var lidt mere blå, bare. Så klippede jeg det ud. Fordi jeg tænker jo nok, at jeg kun kommer til at bruge det her nøgle til bærestikket. Højst sandsynligt. Måske lidt af det andet. Og man kan se inde i midten her, at der kommer noget mere. Jeg vil gerne have noget mere farveskiftende, end det bare blå. Hvis nu jeg skulle lave en hel sweater eller et sjal eller andet, så havde jeg jo bare strikket det ud af. Men her, der klippede jeg altså bare og tog noget ud. Hvad har jeg taget ud? Ja, hvor meget har jeg taget ud? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 meter-agtigt, lidt under. Det kan jeg jo altid fyre i et tæppe eller et eller andet. Men det er simpelthen fordi, at jeg synes, at de farveskiftende striber, der ligesom var i det stykke her, de var lidt for subtile til, at jeg synes, at det gjorde nogen forskel. Når jeg ikke har så meget strik, jeg gør godt med. Det er jo kun et bærestykke, ikke? Men jeg er jo så nået til, ja, jeg er lige kommet på den anden side af det øverste her. Og skal til at lave de her. Jeg synes bare, jeg synes bare, den er vildt flot. Og skal jeg se, om jeg kan finde det billede, jeg så og blev inspireret af fra. Jeg kan lige se, at det var live. Nå. Det var nemlig en, der også havde brugt en anden wave. En, der hedder Springtime. Så det var jo, altså, det var faktisk fordi, jeg søgte på, hvad faktisk folk strikkede med det her garn. Prøv at se, hvor flot det bliver. Og der er jo rigtig mange forskellige slags af de her farvekombier. Så det er sådan en her, jeg vil lave. Bare med det, jeg så har valgt af farveskift. Jeg synes, det er skide flot. Så hop ind til Ladybug Yarn og køb noget af alt hendes forfærdeligt lækre garn. Og vær med i min giveaway. Jeg blev så glad. Tusind tak, Dorit. Jeg blev glad, bæret, fangirlet over, at du havde lyst til at sponsere min kanal. Og så fik jeg krudt under måsen for at få kommet i gang med at lave nogle flere videoer igen. Så tak for det, Dorit. Og tak for sjov strikketid, fordi hold kæft, det er skide sjov at strikke. Jeg er helt... Jeg elsker flere farvestrik, det må jeg bare sige. Og de der mønstre bærestykker, det er bare min vibe. Jeg synes, det er skide sjovt. Det er, altså, så får jeg sådan, så er livet saftsus med for kort til sweater number 9 eller eller andet. Sådan får jeg det. Sweater number 9 er skide flot. Jeg gider bare ikke at strikke den. Det må nogle andre gøre. Ej, det pjat. Det er også virkelig flot med de enkle sweatre, og det kan noget helt andet. Og nogle gange kan jeg godt være lidt misundelig på dem, der strikker ensfarvet og pænt. Men det er bare ikke rigtigt det, jeg gør. Jeg købte en sidste ting på Garnfestivalen. Det var lidt sjovt, fordi altså, med alt det rabat, vi fik, og med alle de her ting, så kom jeg jo hjem med ting for flere penge, end jeg har brugt med indgang og workshop og sådan noget. Jeg købte også, og det er jeg altså også ret sikker på, var hos Unigarn, og nu kan jeg simpelthen ikke finde banderolen. Jeg købte den her virkelig flotte. Det er en lacegarn, noget jak, et eller andet lækkeri, cashmere, et eller andet, til et tørklæde. Tror jeg. Det skal blive, for det er så blødt. Og det er lige min farve, sådan lille lilac, lilla syren. Virkelig flot. Det var hos Unigarn. Men altså,
ja, jeg skal jo også ligesom gide at strikke de der tørklæder. Så nu, jeg har været inde og kigge på nogle forskellige. Jeg tror, jeg lander på en opskrift her og slår op i min påskeferie. I min påskeferie skal jeg så strikke den der Sheep's Camp sweater. Jeg skal nok slå op til den der Nordic Bloom. Eller hvis jeg finder noget andet med den, det ved jeg ikke. Og så var der også den der Robinia, som ja, napper lidt. Og så har jeg også været lidt Lærke Bakker-agtig efter den workshop der. Jeg kunne godt tænke mig at lave en taske, jeg kunne godt tænke mig at strikke en indertjal, jeg kunne godt tænke mig at strikke alt muligt. Også fordi nu så jeg, det var også Ladybug og Horslevstrik, der har lavet et samarbejde med den der Wild Horses cardigan, tror jeg nok, hun er ved at strikke. Hold kæft, hvor ser det også sindssygt flot ud, når den håndfarvede er baggrund, og så mønsterdelen, der gentager sig, er en neutral. Ej, hvor er det flot. Så det kunne jeg måske også godt tænke mig. Et eller andet i den stil. Ikke nødvendigvis det mønster, men det her koncept med at have noget, hvad har rigtig meget håndfarvet, det var også det. Nå ja, det har jeg ikke vist. Sådan er det, når jeg ikke har filmet i 100 år. Jeg havde jo en vild fed adventskalender fra en tysk. Den var ikke billig, lad os bare sige det, men sådan Kraken Yarns. Og det var en Monet-inspireret. Kanderne, ikke? De her 3. Og det er jo simpelthen garnhimlen, det her. Altså, det er vanvittigt. Prøv lige at se. Det kunne blive det vildeste. Og der tænkte jeg lidt, okay, det kunne være flot sammen med noget neutral mønsterdel. Lærke Bakker strikker også det der Houndstooth mønster, som jeg synes er sindssygt flot også. Jeg har kigget lidt på, det overvejer jeg faktisk også med den der Cascade Wave. At strikke sådan Kind-Hearted Slipover, synes jeg også kunne være sjov. Det mønster er også sjovt, men en flerfarvet, og så det der ramme udenom eller rundt om er noget solid farve. Ja, så det var min adventskalender. Og så havde jeg jo min Ladybug Yarn julekalender også. Det er heller ikke noget at vise. Så købte jeg en lille smule over hos Garnaholic, da de lukkede ned på webshoppen. Købte et par sådan nogle chunky garner. Hvad hedder den? Den Superwash Merino og nylon. Jeg tænkte, slipover, en del af en slipover eller andet. Jeg synes bare, det var flot. Og så sådan en grøn slup, som også er sjov. Jeg har jo lidt en tanke om en grøn reste-sweater, også, som jeg tænker, måske kan de også gå med i. Yes. Så vil jeg bare slå et slag for genbrugsforretninger, for jeg var inde, jeg købte for 30 kroner i en genbrugsforretning, købte jeg et tørklæde, så jeg ikke selv behøver at strikke det. Det er et saftsus med håndfarvet garn, du. Er det ikke flot? Det synes jeg er virkelig flot. 30 kroner. Jeg har nogle rigtig gode forretninger i nærheden af mig, hvor jeg tit kommer. Jeg køber garn, jeg køber stof, jeg køber strikkede ting, jeg køber alt muligt. Tit i genbrugsforretningerne, vil jeg bare sige. Og så havde jeg, nu japper jeg bare noget med køb. Ej, det sidste jeg lige vil vise, det var min julegave fra min mand. Den er ikke så organiseret lige nu, men prøv lige at se, hvor flot. Redesigned. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Men det er den her, der folder sig ud. Og når man har organiseret den lidt bedre, end jeg har lige nu, så kan alle ens rundpind være i. Men den røg på gulvet sådan en dag. Så. Men prøv lige at se, hvor flot det er med... de har jo lavet en serie med scraps fra alle deres projekttasker og sat sammen. Og det synes jeg bare er det allerflotteste. Jeg vil have 10.000 tasker i det her patchwork, men jeg er jo også lidt vild med patchwork. Jeg vil bare sige, det er en fed gave. Fed gave, hvis ikke du ved, hvad du skal ønske dig i julegave eller der er lang tid. Fødselsdagsgave. Jeg tror, jeg er nødt til at wrap it up, fordi når det er så længe siden, så kan man jo snakke i timevis. Jeg håber at få en masse strikketid i min påske.
jeg håber, at når jeg lige om lidt skal redigere min video, at der er god lyd, og det hele det spiller, så jeg faktisk kan få uploadet en YouTube-video. Tak fordi du så med. Tak fordi du har lyst til at kigge med. Jeg håber også, du har lyst til at abonnere og følge mig over på Instagram også. Og vær lige med i den der giveaway. Det kunne være så skide fedt at få en masse mennesker med til det. Det er et rigtig lækkert garn. Og tak til Dorit, fordi du har lyst til at sponsere noget til den og til mig. Så følg med næste gang, når jeg kommer igen. Tak for nu. Vi ses.